Jamen, velkommen til det her samråd i Folketingets Retsudvalg om løsladte radikaliseringsmistænkte. Det er justitsministeren, der er blevet kaldt i samråd. Det er et åbent samråd, der filmes og optages og vises på tv og hjemmeside. Og derfor bruger man mikrofonerne under samrådet, og det gælder både dem, der er i lokalet, og dem, der deltager på Teams. Det er sådan så, at det samråd er indkaldt på baggrund af et samrådsspørgsmål, og jeg vil lige motivere grunden til, at udvalget har ønsket ministeren i samråd. Og vil sige, at vi har jo igennem en del år desværre i Vesten været udsat for terrorangreb på terrorangreb. Og vi er desværre også i Danmark kunne konstatere, at der er blevet forsøgt terror, og man kan sige, at en gang er det vel lykkedes desværre for Omar el-Hussein i 2015, februar 2015. Men hvis man kigger rundt omkring i Europa, så har vi set en række terrorangreb begået af radikaliserede islamister. Og spørgsmålet er jo altid, kunne man have undgået nogen af de terrorangreb? Det tror jeg godt, man kunne, hvis man havde været heldig, og hvis man havde forberedt sig på at kunne stoppe det endnu bedre, end man gør allerede i dag. Og det er egentlig det, samrådet handler om. Hvad gør vi for at sikre, at mennesker, der kan finde på at gå til så voldsomme yderligheder som et terrorangreb, hvad gør vi for at stoppe dem, inden det går galt? Og det bør være en pligt for os, hvis vi overhovedet ser tegn på radikalisering, uanset hvor det er henne i samfundet, men det kunne for eksempel være i et fængsel, så er det klart, at man skal gøre, hvad man kan. For nylig har Ekstrabladet afdækket sagen omkring at stoppe radikaliserede, og hvor mange indberetninger der er om den slags. Og i et svar fra justitsministeren viser det sig, at der er 259 personer, af de i alt 354 personer, der fra august 2007 til 17. november 2020 har fået en såkaldt bekymringsindberetning. Og de er på fri fod. Ud af dem er det i hvert fald 68 personer i det, man kalder bekymringskategori 3, den højeste kategori, som er det. Og det vender jeg lige tilbage til. Men det er altså helt absurde tal, synes jeg, for personer, der er på fri fod. Og det mener jeg, en dansk regering må have en plan for, hvad der skal ske med. Og det er derfor, at Dansk Folkeparti er indkaldt til det her samråd, hvor vi ønsker svar på samrådsspørgsmålet, der går på, hvad gør regeringen, hvad gør myndighederne, for at løsladte personer, som udviser tegn på radikalisering, ikke gør alvor af den radikalisering, og udøver terror, som vi har set det i en række andre europæiske lande, og altså i 2015 i Danmark. Ministeren. Tak, og tak for indkaldelsen, og jeg havde sådan set, det er jo årets sidste samråd, for mit vedkommende i Retsudvalget i hvert fald, og jeg burde sådan set have haft lykke med til samrådet eller noget, men man kan sige, hvis det kun havde været os, så havde vi jo endt med at få rigeligt med gløk. Men jeg vil bare sige til udvalget, som jo så måske også er lidt juletrætte, at det her, det er samrådsspørgsmål nummer 80 i år. Vi er nummer 2. Blandt alle udvalg i Folketinget i forhold til antallet af samrådsspørgsmål. Der er stillet 2.148 spørgsmål til mig i løbet af året. Der er udvalget klart nummer 1. Der er stillet 95 mundtlige spørgsmål til besvarelse om onsdagen. Der er retsområdet også klart nummer 1. Der er stillet 112 skriftlige spørgsmål. Der ligger vi også helt i top. Så er det med antallet af beslutningsforslag, der har været 27, der deler vi førstepladsen med Udlændinge- og Integrationsministeriet, og så har vi haft 15 forespørgsler, så der er vi også dem, der ligger nummer 1. Så man kan roligt sige, at det er et uhyre flittigt udvalg, som jeg får lov til at være i dialog med. Og måske er det derfor, at fremmødet i dag ikke er helt så overvældende, som det i øvrigt plejer at være. Altså folk plejer at være flittige til at møde op i udvalget. Det er bare sagt til en indledning, og så vil jeg gå i gang med at besvare spørgsmål om det her i øvrigt alvorlige emne. For det er jo et aktuelt emne, som Peter Skaarup rejser. Vi har set terrorangreb for nylig både i Frankrig og i Østrig, og på den måde jo blevet mindet om, at der er nogen, som vil os vores frie samfund og vores verden, det er ondt. Den 2. november
var vi vidne til et brutalt terrorangreb i Wien, hvor en 20-årig ekslamist skød vildt og umotiveret mod caféer og barer nær en synagoge. Fire tilfældige mennesker blev dræbt, mange blev såret. Og særligt det, for at koble det til samrådet i dag, at den 20-årige islamist kort tid for enden havde siddet i fængsel og havde forsøgt at tilslutte sig Islamisk Stat, vagte opsigt. Det grusomme angreb understreget for alle, hvor alvorlige truslen kan være for radikaliserede personer, når de bliver løsladt. Hændelserne i Frankrig og Østrig har også sat fornyet fokus på den fælles europæiske indsats over for terror, og jeg har i løbet af november og december haft lejlighed til at drøfte terrorbekæmpelsen med mine europæiske kolleger, og det er min klare forventning, at terrordagsordenen også fremadrettet kommer til at være højt prioriteret i EU-området. Også i sager, og det blev også nævnt af Peter Skorp i indledningen, også i sager i Danmark kender vi til, hvor løsladte radikaliserede mørke mænd begår ugerninger. Angreb på Krudttønden og synagogen i 2015 blev som bekendt begået af den 22-årige Omar Abdel Hamid El Hussein, som kort forinden var blevet løsladt fra varetægt. Gerningsmanden var indberettet for radikaliseringstegn, men den information blev ikke i tilstrækkelig grad delt mellem myndighederne. Heldigvis har myndighederne herunder ikke mindst Kriminalforsorgen og politiets efterretningstjeneste lært meget siden terrorangrebene i 2015. Vi er et andet sted i dag. Danmarks sikkerhed er selv sagt et af regeringens allerhøjeste prioriteter. Derfor er det også afgørende vigtigt, at myndighederne har fokus på personer, som under afsoning viser tegn på radikalisering. Og det er selvfølgelig også vigtigt, at myndighederne er på vagt over for de personer, når de bliver løsladt. Det er faktisk noget, som optager mig som justitsminister og regeringen meget. Det er mine øjne helt afgørende, vi som samfund formår at håndtere den trussel, der er fra terrordømte, når de lukkes ud i samfundet igen. Det er noget, vi er nødt til at tage meget alvorligt, og noget, vi bliver nødt til at gøre noget ved. Det skal jeg nok vende tilbage til om lidt, men lad mig først uddybe, hvad det er for en trussel, vi står overfor, og hvad regeringen og myndighederne indtil videre har gjort for at imødegå den. Terrortruslen mod Danmark er som bekendt alvorlig. Det er det næsthøjeste niveau. Det fremgår af PET's seneste vurdering af terrortruslen mod Danmark, den såkaldte VTD, som er fra marts i år. PET's Center for Terroranalyse vurderer, at et terrorangreb kan finde sted uden forudgående efterretningsmæssige indikationer. Det gælder både for gerningsmænd, som ikke tidligere er kendt af PET, og for gerningsmænd, som er kendt af PET, for nære sympatier med militant islamisme. For eksempel personer, der tidligere er dømt for overtrædelse af terrorbestemmelserne. Det fremgår også, at VTD'en af radikaliserede indsatte i fængslerne kan udgøre en terrortrussel, når de løslades. Truslen kan udgå fra personer, der er dømt for terrorrelaterede forbrydelser, og andre voldsparate personer, der påbegynder eller fortsætter en radikaliseringsproces under deres afsoning. Det fremgår videre, at VTD'en af radikaliserede personer kan udgøre en trussel allerede kort tid efter deres løsladelse. Løsladte radikaliserede personer kan også engagere sig i eksisterende islamistiske miljøer. Så der kan på den måde ikke gives nogen garantier. Men myndighederne følger naturligvis udviklingen i trusselbilledet meget nøje. PET er også opmærksom på truslen fra de personer og iværksætter de sikkerhedsforanstaltninger, som situationen tilsiger. Der har i det seneste år været skærpet fokus på bekæmpelse af terror. Det har resulteret i, at en række personer nu er anholdt varetægtsfængslet for at planlægge terrorangreb i Danmark. Derudover flere personer blevet idømt fængselsstraffe. Det skal blandt andet ses i lyset af, at der siden terrorangreben i København i 2015 med bred opbakning fra Folketingets partier har gennemført en lang række tiltag, som har styrket indsatsen mod radikalisering og voldelig ekstremisme. Vi har fået mere viden om, hvordan vi bedst bekæmper terrorisme. Vi har gennemført en betydelig styrkelse af politiets efterretningstjeneste. Og vi har specifikt i forhold til håndtering af terrordømte og bekæmpelse af radikalisering i fængslerne styrket Kriminalforsorgens indsats på området. Kriminalforsorgen har i de seneste år opbygget en meget stærkere og mere professionel sikkerhedsorganisation, der har indsatsen mod radikalisering og voldelig ekstremisme som et af fire særlige fokusområder. Der er også siden 2015 udpeget særlige ressourcepersoner i alle Kriminalforsorgens fængsler og arrester, som er særligt uddannet på området.
Samtidig uddannes Kriminalforsorgens medarbejdere i dag løbende til at være opmærksom på tegn på radikalisering blandt indsatte. Endelig er der gennemført et styrket myndighedssamarbejde med fokus på udvikling af oplysninger herunder med politiets efterretningstjeneste. Kriminalforsorgen har blandt andet indført en indberetningsordning, hvor Kriminalforsorgen indberetter bekymringer for radikalisering direkte til PET, ligesom Kriminalforsorgen underretter PET og politikredse, når terrordømte, terrorsigtede eller tidligere indberettede personer løslades efter afsoning eller varetægt. Og senest har regeringen i sommer, også med bred opbakning fra Folketinget, gennemført en række markante strafskærpelser for mennesker, der overtræder straffelovens terrorbestemmelser. Blandt andet har vi forhøjet strafferammerne i terrorbestemmelserne med som udgangspunkt 2 år. Derudover har vi givet domstolen mulighed for at give terrordømte personer et såkaldt opholds- og kontaktforbud. Det sker netop, så vi kan blive bedre til at reducere truslen fra radikaliserede personer, efter de er blevet løsladt. Samlet er der ingen tvivl om, at vi har flyttet os siden 2015. Vi har stærkere myndigheder, stærkere myndighedssamarbejde og et stærkere strafferetligt værn. Men, for der er et men. Det betyder ikke, at vi kan stoppe her. Vi kommer til at gøre mindre, for truslen er åbenbart, og den forsvinder ikke. Vi er nødt til at gøre mere, tænke videre, arbejde videre, finde endnu bedre værktøjer og løsninger for at holde Danmark sikkert. For at have det bedst mulige grundlag for at gøre netop det, har jeg besluttet at nedsætte en særlig indsatsgruppe, som over det næste år skal arbejde intensivt på at styrke indsatsen i forhold til løsladte, terrordømte, radikaliserede. I Justitsministeriet kalder vi den for Bjælkegruppen, og det gør vi, fordi at jeg har sat PET's antiterrorchef Henrik Bjælke i spidsen for arbejdet. Han er en af de bedste kapaciteter, vi har på det her område. Indsatsgruppen har deltagelse af politiets efterretningstjeneste, det siger sig selv, og Kriminalforsorgen, ligesom Hjemrejsestyrelsen, også deltager i arbejdet. Så der er også et særligt fokus på at fastholde et stramt greb om de terrordømte, der skal udsendes af Danmark efter afsoning. Gruppen vil desuden kunne trække på de øvrige relevante myndigheder, herunder anklagemyndigheden og det øvrige politi. Jeg har givet indsatsgruppen, som skal arbejde på fuld damp i det næste år, følgende opdrag. For det første skal gruppen blandt andet i lys af de mange sager, der har været fremme i medierne, gennemgå det eksisterende system og myndighedssamarbejde. Er der ting, vi allerede nu kan gøre bedre? Ting, der ikke fungerer, som det skal? Operative indsatser, vi kan iværksætte? Huller, vi skal have lukket? Man kunne kalde det for et operativt servicetjek. Det skal gøres hurtigt og komme frem. Og kommer der ting frem, som vi bør handle på politisk, så har jeg en forventning om, at Folketinget Retsudvalget er indstillet på at drøfte med mig. Det andet, jeg har bedt gruppen om at gøre, og det er måske i virkeligheden vigtigere, det er at tænke langsigtet. Hvordan håndterer vi på den lange bane udfordring i forhold til terrordømte og radikaliserede? Danmark skal være på forkant, når det kommer til bekæmpelse af den her trussel. Vi har ikke råd til at lade være. Derfor vil jeg også have, at vi bliver klogere på, hvad de gør i andre lande omkring os, og at vi meget grundigt undersøger om de værktøjer, som vi har i værktøjskassen i dag, som vi ikke har i værktøjskassen i dag selvfølgelig, men kan bruge fremover, hvordan de kan skaffes frem. Det gælder både i forhold til at forebygge radikalisering i fængslerne, og det gælder også til at have styr på løsladte og udviste radikaliserede. Hvad er der af muligheder? Det har jeg bedt indsatsgruppen om at kigge på, og jeg har også bedt dem om at gå i gang med det samme. Og så skal vi også se på, hvordan landene kan blive endnu bedre til sammen og koordinere, når det kommer til håndtering af løsladte terrordømte og radikaliserede, så vi har styr på dem, når de krydser landegrænserne. Det er min tanke at afrapportere arbejdet til jer, udvalget. Jeg lover at vende tilbage med flere detaljer og en tidsplan for arbejdet i begyndelsen af det nye år. Og så håber jeg og tror på, at vi sammen med de input, vi får fra indsatsgruppen, får godt grundlag for at tage nogle politiske diskussioner og ikke mindst træffe nogle gode, vigtige og afgørende beslutninger. For vi har jo det fælles mål at holde Danmark sikkert. Tak for ordet. Tak for det, og tak til ministerens indledende betragtninger her. Og jeg er også tak, fordi ministeren gjorde opmærksom på, at udvalget er meget flittige på mange fronter. Det tror jeg godt, jeg kan love, at vi vil blive ved med at være så vidt muligt. Og sørge for, at ministeren er nogenlunde beskæftiget af spørgsmål med videre. Jeg skal sige, at der er ikke så mange med i samrådet lige nu,
blandt andet fordi der er en forespørgselsdebat i Folketingssalen nu med statsministeren. Så derfor er der færre end normalt. Men jeg skal sige, at der på Teams er Karina Lorentzen nu, Karina Adsbøl og så Julie Skovsby til stede. Og så er der åben for spørgsmål til ministeren, og jeg vil godt lige indlede med at spørge i forhold til den gruppe, som ministeren siger, der vil blive nedsat nu, der har to hovedopgaver i forhold til radikaliseret, og spørge om den gruppe er nedsat, fordi vi jo har set på nogle af de terrorangreb rundt omkring Europa, at det lige præcis tit er nogen, der har været i søgelyset for myndighederne, der begår terroren. Og hvis ministeren siger ja til det, om noget af det, der kunne overvejes, det kunne være at udstyre de pågældende, der er på fri fod, altså efter de har siddet i fængsel, med en elektronisk fodlænke, med henblik på, at man jo så har mulighed for at holde øje med dem, om ikke andet. Jeg håber på, at ministeren vil tage det med ind i overvejelserne, fordi for Dansk Folkeparti er det simpelthen afgørende vigtigt, at vi er styr på de radikaliserede, også efter de kommer ud af fængsel, fordi et eller andet sted har vi trods alt bedre mulighed for at holde øje med dem, mens de sidder i fængsel, end når de er udenfor. Og det er egentlig op til det næste spørgsmål, fordi mens de sidder i fængsel, der er man så blevet bedre til, siden terrorangrebet i Danmark i 2015, og sørge for, at der bliver indberettet i forhold til radikalisering. Det betyder, hvis man ser på tallene, så er det en ret stor klump, der kommer ind umiddelbart efter 15 i tallene. Og de svar, vi så har fået til grund for det her samråd, viser, at så er tallene så lidt mindre de kommende år efter det. Men det, som jeg godt kunne tænke mig at høre om, det er, når nu Dansk Fængselsforbund siger, at selvom der er kommet nogle ændringer i forhold til indberetninger, så er der stadigvæk rigtig meget, der halter, og mange, på mange måder er det stort set ikke blevet bedre, siden det gik galt der i 2015 i Danmark. Og der kunne jeg godt lige tænke mig at høre ministerens vurdering af, hvordan kan det være, at de siger det? Fordi så er der jo noget, der skal forbedres, og hvad er så det, ministeren vil forbedre? Så vil jeg lige høre i forhold til de kategorier, vi kan se i et af svarene, vi har fået, og også noget af det, ministeren siger her. Der er tre kategorier, hvor tre er udtryk for den mest alvorlige bekymring, og nul er udtryk for, at bekymringen ikke længere vurderes til at være aktuel. Men kan ministeren sige, om det er ministerens opfattelse, at de kategorier skal blive på den måde, eller de skal ændres? Fordi man kan jo sige, alene det, at en person har udvist en form for radikalisering, er jo voldsomt. Altså hvis det er, at man på en eller anden måde viser en form for radikalisering, mens man sidder i fængsel, så er der jo altså en risiko, uanset om man befinder sig i kategori 0, 1, 2, 3, eller hvor man måtte befinde sig, i at man kan finde på at gøre alvor af nogle af de ting, man går op i. Så burde vi egentlig ikke se med lige stor alvor på nogen, der er repræsenteret henholdsvis i den ene og den anden kategori, fordi radikalisering er radikalisering, og hvis man er radikaliseret, så er der altså en risiko for, at man kommer ud på den anden side og begår terror. Ministeren? Ja, tak for det, og tak for spørgsmålene. Det første spørgsmål var om den her gruppe, der vi nedsætter nu, eller jeg nedsætter nu, er det fordi, at der har været nogen i søgelyset, de erfaringer, der har været det seneste stykke tid, og den gruppe bliver nedsat, fordi at vi har behov for at sikre, at vi er tilstrækkeligt gode til at holde øje med radikaliserede, når de slipper ud igen. Grundlæggende jo det, som Peter også siger, nemlig at vi skal sikre, at vi får holdt øje med dem på den rigtige måde, sådan at vi undgår, forebygger så vidt muligt, så vidt overhovedet muligt, at de måtte bevæge sig ned ad en vej, hvor de måtte begå terrorhandlinger. Så blev der spurgt konkret til det med, at kunne elektronisk fodlænke være en mulighed.
Jeg synes, vi hele tiden skal se på, om vi har de rigtige værktøjer i værktøjskassen, og det skal gruppen også gøre. Og vi skal selvfølgelig drøfte, hvordan vi kan holde Danmark mere sikker. Grundlæggende er vi i en situation, hvor også dem, der er radikaliseret, når de måtte have afsonet deres straf, måtte have overstået deres tilsyn, jo slippes løs i samfundet igen. Og der skal vi sørge for, at vi ikke taber dem af syn. Altså at PET kan holde øje med dem, eller vi på anden måde kan sikre, at vi får informationer. Så jeg synes, vi skal se på det. Det svarer også lidt på noget af det andet. Nej, det gør det ikke, men det berører lidt noget af det andet, som Peter også rejste, nemlig det her med den her skala fra 3, eller fra 0 til 3, hvor 3 er udtryk for, her er der den mest alvorlige bekymring, og 0 er udtryk for, at bekymringen ikke længere vurderes at være aktuel. Og det, der er grundlaget for de her bekymringer, er selvfølgelig den bekymringsindberetning, som der kommer, men også sammenholdt med de yderligere oplysninger, som Kriminalforsorgen måtte være i besiddelse af. Så foretager Kriminalforsorgen minimum hver tredje måned en vurdering af den enkelte sag, som kan jo medføre en ændring i bekymringen. Og bekymringen og kategoriseringen ændrer sig typisk over tid, som følge af, at der løbende revurderes på oplysningerne. Men også det er jo noget, som man kan kigge på, om det skal ændres. Det rejser bare os, og det er ikke for at sige, det skal vi ikke gøre, men det er bare for at sige, hvad situationen er. Vi kan jo ikke 24-7 holde øje med alle radikaliserede, i hvert fald ikke mand-til-mand overvågning, for det er der ikke ressourcer til, og derfor skal vi finde andre veje. Og fodlænken er jo en mulighed for faktisk at kunne holde øje i et eller andet omfang, og det kan man, altså, jeg vil da ikke afvise, at man vil kunne sige forlængelse af en straf, eller i tilknytning til en straf, ligesom vi har gjort med opholdsforbud og så videre, at der kan man knytte noget sådan på. Det synes jeg, der er noget, der er det, der skal ses på. Så til spørgsmålet om, at det er rigtigt, at fængslerne er blevet meget bedre til at foretage indberetninger. Det er de virkelig, altså siden 15, hvor man er blevet opmærksom på det her, hvor et bredt flertal i Folketinget jo har sat ind for at kunne forsikre, at vi bliver bedre til at håndtere mulige terrorangreb. Der er fængslerne blevet bedre til at foretage indberetninger, men det er også rigtigt, som det siges af Dansk Fængselsforbund, at det nok godt kunne blive bedre. Jeg er slet ikke i tvivl om, det kunne. Og noget af det, som er problemet, er jo, at vi har en kriminalforsorg, som er utrolig presset i øjeblikket. Vi har en belægningsprocent, som er over 100. Vi har en personalesituation, som er udfordret. Vi har lige her, ja, for et par dage siden, landet en stor ny aftale for politi og anklagemyndighed, jo blandt andet hjulpet godt på vej af Dansk Folkeparti. Den næste store aftale, vi står overfor, er jo, hvordan vi sikrer, at vores kriminalforsorg har det, der skal til. For noget af det, der skal til, det er også at have personaleressourcer, som kan opbygge personlige relationer til de indsatte, og dermed forstå og komme i interaktion med dem, hvor de kan opdage og imødegå sådan nogle radikaliseringstendenser. Så der er ingen tvivl om, at det, at vi har en kriminalforsorg, der er så presset, som den er, er der også et bekymringselement i forhold til mulighederne for at opdage og imødegå radikalisering. Tak til ministeren for besvarelserne her. Og så vil jeg lige følge op i forhold til det med fodlænke. Jeg synes, det er positivt, at ministeren ikke afviser det. Men man kan selvfølgelig sige, at det er meget nemt ikke afvise noget. Dermed gennemfører man jo ikke noget. Så derfor så vil jeg bare lige spørge ministeren, om vi kan være helt sikre på, at ministeren tager det så seriøst som problem, at de 259, der altså har vist radikaliseringstegn, mens de har siddet i fængsel, akkurat som Omar Hussein gjorde i 2015, om ministeren er enig med mig i, at det er faktisk en kæmpe risiko, at vi har 259 personer på fri fod i det danske samfund, som mens de har siddet i fængsel, har udvist radikaliseringstegn. 259 er på fri fod, der har udvist radikaliseringstegn, mens de sidder i fængsel. Er ministeren enig i, at det er en kæmpe risiko? Og er ministeren enig i, at der faktisk skal ske noget hurtigt i forhold til dem? Set med vores øjne i Dansk Folkeparti, skulle de jo hjem, skulle de væk fra Danmark.
hvis de udviser radikaliseringstegn, mens de sidder i fængsel og begået kriminalitet i øvrigt. Det gør de jo for, hvis de kommer i fængsel. Burde de så i virkeligheden ikke udvises af Danmark, i stedet for at være på fri fod i Danmark? Og det var det ene spørgsmål. Og det andet spørgsmål, det er, om ministeren kommer med noget i løbet af 2021 på det her område. Altså nu har vi 2020. Ministeren siger, at der bliver lavet en gruppe, der skal kigge på det her. Men hvornår er den færdig? Hvornår kommer noget fra ministeren? Fordi hvis jeg forstår ministeren ret, så sker der ikke noget på den her side af den her gruppe, den skal arbejde. Ministeren? Ja, tak. For at tage det sidste først. Altså, det vil være sådan, at gruppen dels skal arbejde hurtigt, men også være sådan, at hvis gruppen når frem til konklusioner undervejs, så vil jeg komme til udvalget. Altså, så vil vi komme med de politiske initiativer, som der måtte springe af det. Så det er ikke sådan, at vi lader gruppen arbejde, og så når vi er helt på den anden side af, hvad den har lavet, så siger det så der, vi må gøre det. Hvis der er relevante initiativer i forhold til at mødegå den her trussel undervejs, så skal de selvfølgelig tages, og det er bestemt min opfattelse og og mit opdrag, at gruppen skal blive færdig i løbet af det år, som vi kigger ind i nu. Så til de 259. Det tal går lidt tilbage, men lad mig give de tal, og det kan også være ikke så meget, fordi Peter kender dem godt, men for dem, der måtte kigge med og være med, at Kriminalforsorgen har oplyst, at fra februar 2015 til den 9. december i år, der er der foretaget i alt 521 indberetninger, som går på i alt 321 personer. Af de 321 personer, der er de 228 på fri fod. Og ud af den gruppe, der er de 19 løsladt eller har haft tilsyn i den kategori, hvor Kriminalforsorgen har den alvorligste grad af bekymring, altså kategori 3. Så er de ud af de 228 personer, der er 197 i dag uden kontakt med Kriminalforsorgen i form af tilsyn. 11 personer er i tilsyn med en bekymringskategori, hvor 3 er løsladt i kategori 3, 1 er løsladt i 2 osv. 20 personer er i tilsyn, men har fået ophævet bekymringskategorien. Det er bare for at give tallene sådan, som de er. Og der spurgte Peter Skov, så burde de ikke udvises. Altså, jeg har ikke oversigt over, hvor mange af de, der er her, der er danske statsborgere og ikke danske statsborgere, som jo er et af skillemærkerne. Og anklagemyndigheden er jo uhyre opmærksom på, når vi rejser sager, at også nedlægge påstand med udvisning i det omfang, der overhovedet er muligt. Og der er jo en del også, som skal løslades og derefter udsendes af landet. Og det er jo også, som jeg sagde i min indledende tale, noget af det, vi kigger på at sikre, hvordan vi kan sikre, at den udvisning og udsendelse af landet så faktisk bliver til. Så det med, om fodlænken tages seriøst, jamen jeg synes, vi står over for det fælles problem, at der er nogen, som bliver løsladt, eller hvor tilsynet ophører, og hvor der kan være behov eller bekymring for radikalisering stadigvæk, og hvor der er et behov for at kunne holde øje med dem. Og en af måderne til at kunne holde øje med dem på, er jo at vide, hvor de opholder sig. Og det er jo noget af det, man kan med en fodlænke. Der er selvfølgelig også nogle retssikrede spørgsmål, og det var derfor, jeg bare sådan før nævnte som et af elementerne, at man kunne måske forestille sig, at det var noget, en dommer også kunne tage stilling til under en eller anden form. Men det er bestemt noget, som jeg ikke vil afvise. Det kan også være, at der er andre veje end dem, som vi kan tænke på lige nu til at kunne mindre ressourcekrævende holde øje med dem, som løslades eller som ophører med tilsyn. Tak for det. Og som jeg forstår ministeren, så siger ministeren ikke, at det er 259, der er tallet, vi skal være opmærksom på her, som er på fri fod, som har udvist radikalisering, mens de sad i fængsel. Det tal er i øjeblikket 228. Forstår jeg ministeren ret der? Jamen, begge tal er sådan set rigtige, og det kan de selvfølgelig ikke være samtidig, men det er hvilken periode, man tager. Og den periode, jeg tror, de 259, som du refererede til før, det er, hvis vi går helt tilbage til 2007,
Og jeg tror, at den periode, som jeg har oplyst fra Kriminalforsorgen, er perioden fra, det havde jeg lige før, det var februar 15, og så frem til den 9. december i år. Så jeg tror sådan set ikke, altså, jeg tror ikke, at tallene er uens i den forstand, at der er tvivl om tallene. Det har jeg i hvert fald ikke hørt. Jeg tror, når jeg synes, det er relevant at kigge mere på 15 og frem, end at gå helt tilbage, så er det fordi, indsatsen er jo blevet markant bedre efter 15. Altså opmærksomheden på det er meget, meget større i 15. Så den indsats, som sker der og nu, er jo markant bedre end det, der skete før 15. Ikke? Ja. Tak for det. Så skal jeg bare lige høre ministeren. Ministeren siger her, at de 228, som ministeren siger, der er det mest relevante, altså dem, der er kommet på fri fod siden 2015, at dem er der en del, der er danske statsborgere. Men vil ministeren, hvis ikke ministeren kan svare i dag, forsyne udvalget med et tal for, hvor mange det handler om, der er danske statsborgere, de 228, henholdsvis 259, men først frem til 228, det er måske det vigtigste tal her. Og hvor mange af dem, ministeren siger i givet fald, hvis det var det, man ville, kunne udvise? Altså de 228, hvor mange af dem kunne man udvise? Og i mange tilfælde er det ikke blevet gjort. Og kan ministeren sige, hvor mange der så er blevet udvist? Fordi det er jo også en mulighed, at der faktisk er nogen af dem, vi taler om her, der er blevet udvist af landet allerede, eller er på vej til at blive det. Det sidste spørgsmål, det er bare, er ministeren indstillet på at sætte tilstrækkelige ressourcer af til, at der kan tilvejebringes elektroniske fodlænker, indtil de pågældende kan blive udvist, der ikke er danske statsborgere? Altså når jeg spørger om det, så er det fordi, at hvis det tal, der for eksempel kunne være relevant at starte med, hvis man ville indføre elektronisk fodlænke for de pågældende, det er 19. Altså at det er 19, man har løsladt med det skarpeste tilsyn, så kan det jo være den gruppe, man skulle starte med i givet fald, hvis man ville. Er ministeren indstillet på, og selvom der jo ikke er friske midler til Kriminalforsorgen lige nu, på grund af, at man måske venter på en aftale, eller venter på en aftale, sæt midler af til, at man kunne gøre det til en start, altså de 19, der er på skærpet tilsyn af PT. Ministeren? Vi ved ikke, eller jeg har i hvert fald ikke oplysninger med i dag, hvor mange af de 228, der er danske statsborgere. Det må jeg vende tilbage med et svar på. Og så til et andet spørgsmål. Hvor mange er så dømt til udvisning? Der kunne man i virkeligheden kigge på den gruppe, som ikke er de 228, men dem, som Kriminalforsorgen stadigvæk har i vores varetægt. Altså, vi har indberetninger på 321 personer, og så er de 228 på fri fod. Det vil sige, der må være omkring 100, som stadigvæk er i Kriminalforsorgens varetægt. Og der kunne vi måske følge op for at give en indikation og se, hvor mange af dem er dømt til udvisning af landet, når deres straf er udstået. Vi kan selvfølgelig også prøv at se, det ved jeg ikke, om vi kan, om vi kan tjekke det på de 228, men alt andet lige, og her er på noget, det her prøver jeg bare at resonere frem, de 228, der er på fri fod, hvis de var dømt til at blive udvist af landet, så var de forhåbentlig ikke i landet mere, altså, når de er fri. Men vi må prøve at vende tilbage til det. Så til det med ressourcerne til fodlænger, jeg tror i virkeligheden, det er en meget god vej at gå og sige, det kan jo være, at der er nogen, altså afhængig af, hvor stor risikoen er, eller hvor stor vurdering er, for at der er tale om alvorlig radikalisering, at man på den måde kan differentiere, hvem der så skal have fodlænker på. Jeg tror som nok, at vi kunne finde ressourcerne til fodlænkerne, hvis det var det kom an på. Jeg synes, at vi også skal have en overvejelse om, hvordan skal det gøres over for hvem, og hvem skal træffe beslutningen osv. Men ressourcerne skal selvfølgelig også være til stede. Godt. Jeg kan konstatere, at ministeren har sagt, at der bliver nedsat en gruppe, som kigger på det nærmere på det her.
at ministeren vil holde retsudvalget orienteret, som jeg forstår lige starten af det nye år, og at der kommer svar på, hvor mange der ikke er danske statsborgere, som så vil kunne udvises fra den pågældende kategori, og hvor mange der er på vej til at blive udvist. Det synes jeg, der er positivt. Jeg må sige, samlet set, og vi er sådan lidt hen med en afslutning af samrådet her, så er det vores vurdering, at når man i trusselsvurderingen beskriver de her mennesker som nogle af de farligste, og det er jo det, som kommer til os, når vi læser trusselsvurderingen, at man siger, at radikaliserede løsladte personer kan udgøre en terrortrussel allerede kort tid efter deres løsladelse. Og herudover kan løsladte engagere sig i eksisterende islamistiske miljøer. PET og kendskab til enkelt tilfælde, hvor det radikaliserede fanger har haft kontakt i Danmark har haft kontakt til indsatte med relation til kriminelle miljøer, hvor der er adgang til våben. Det er altså, det er jo meget, meget kritisk, synes jeg. Så det er noget, vi bliver nødt til at holde meget kraftigt øje med. Det er vores opfattelse, og jeg håber, ministeren er enig i, at der skal ske noget på det her område. Jamen, det er jeg enig i. Altså, og som sagt, din opsummering med, hvad det er for nogle punkter, jeg har lovet at vende tilbage på, er rigtig. Og jeg håber, at vi har et godt og konstruktivt samarbejde om hvad der skal tages af initiativer i forlængelse af den gruppe, som kommer til at arbejde intensivt med det her spørgsmål. Tak for det, og tak til ministeren. Så har udvalget lige et par andre sager, vi skal kigge på, men vi løslader ministeren.